eller med at sige ord, og så det er ligesom om, vi har en bedre kontakt gennem musikken. Og så har du allieret dig med Karl og noget Bamse. Ja. Ja, det Eller ja. hvad det er, til at lave teksterne og noget af musikken. Ja. Og tegningerne. Og tegningerne. Ja. Ja. Det er en rigtig sjov opgave. Jeg har været 3 år om at skrive de der tekster der. Hvordan kan det være, det har taget? Jamen, det skulle passe til min egen datter, som i dag er 3,5. Okay. Fordi det er så godt at have sådan en inspiration. Ja. Så er det fuldt hende. Så altså, jeg synes jo, at de kan bruges til det der med at kunne synge til børn. Det er faktisk noget, som virker på alle. Ja. Så i stedet for at lave en konflikt ud af, at nu skal du have børstet tænder, så kan man måske begynde at nynne. Ja, hvis man har overskud til det. Ikke? Men altså, vi har lagt sådan nogle vers ind, som man måske kan lære. Og så synger man dine sko vil ud og gå, så må du hellere tage dem på. Og hvis man så bare lige synger det, når man er træt, så kan det være børnene på. Min datter har det i hvert fald på den måde, at hvis jeg siger, du skulle ikke lege, at når du skulle i bad, så var det søvårskib. Så pludselig så vil hun gerne. Så synes hun, det er altid. Bare ordet, skal vi ikke lege, så vil hun gerne. Så kan du få hende til alt muligt. Ja, alt. Ja. Jeg skal lige sige, at grunden til, at du har lille Bamse med, er, fordi den måske skal være med i nogle forestillinger, som I laver med de her hverdagssange. For du har jo lavet et band i anledning af sammen med Halvdan E. og Louise Nordby.